lidt for sjov hack, kan man godt sige. Hvor du har en bat-fil, som du så sender til en af dine venner, og så åbner den en hel masse command prompts, som så kan ende med at nedfryse din vens computer, eller det er bare pisse irriterende at skulle lukke alle dem ned. Men det du gør, det er, at du åbner Notepad, som jeg gør her. Så skriver du start. Så mange gange du har lyst til. Du kan eventuelt overstrege Ctrl-C, og så kan du gøre sådan her. Jo flere du har, jo bedre er det, men nu vil jeg lige vise det her, og så behøver jeg ikke rigtigt. Så gå ind, og så vil du gemme det. Og så kalder du det for eksempel Tobias i undertøj. Og så skal I huske at gemme det som bat-fil. Som det her. Og under alle filer. Så gemmer vi på skrivebordet. Gem som. Så kan vi se, at vi har den her. Og det du gør, det er, at du sender den til en ven eller et eller andet. Og så når han åbner den, så sker det her. Åbner en hel masse af de her filer. Men siden jeg kun har trykket start ind 3 gange, så åbner den kun 3. Så hvis du skriver 1000 ind, så er det jo en del mere, den åbner. Ja, det var så alt.